Velkommen. Velkommen til den her video. Vi har glædet os rigtig meget til at fortælle en historie for jer, som vi også tror har en interessant point, særligt i forhold til det her med forventninger. Og kundeoplevelser. Vi starter med at fortælle en historie. Ja, Der var engang, den historie handler om mig. Det står til advent. der fik du en adventskalendergave. Det var et tog. Det der skete var, at da jeg pakkede den ud, så fandt jeg den og troede, at der var de der skinner i, og juletræer og lygtepæle. Men så åbnede jeg den, og så var der kun det der tog i, og så blev jeg lidt skuffet, og da jeg havde samlet den, så tænkte jeg, der er det noget, der mangler. Så det er et tog uden skinner. Og man kan måske sige det på den her måde, at det du fik var mindre end det, du håbede på, da du havde set pakken. Ja. Mm-hmm. Ja. Det minder mig om en ligning. Ved du, hvad en ligning er? Nej, ikke rigtigt. En ligning er jo det her med et slags matematisk regnestykke, hvor man har noget, der er lig med. Og på den ene side, der har vi kundens oplevelse, eller en oplevelse i det hele taget. På den anden side har vi... Ja, jeg har glemt det. Resultat minus forventning. Ja. Det er en ligning, som jo egentlig er ret simpel Klog. og enkel og klog. Ja, det er faktisk en professor, der hed, Richard L. Oliver, der skrev en bog og lavede noget forskning omkring det her. Så det er altså ikke noget, vi selv har siddet og fundet på. Men teorien giver egentlig ret god mening i forhold til det her med at prøve at finde ud af og forstå, hvordan kan man arbejde med kundens, eller dem man arbejder med, forventninger versus det, man giver til dem. Jeg ved godt, det er en sindssygt simpel regnestykke, man nok ikke har brug for den helt store matematiske eksamen for på en eller anden måde kunne forstå, men den er måske sværere i virkeligheden at praktisere. Kære vi vil gerne anbefale 2 hovedveje at gå, når man vil skabe gode kundeoplevelser. Eller oplevelser for sin søn, eller for sin far, eller for andre, man skaber oplevelser for. Og den ene vej, den er... Vi kan styre forventninger igennem kommunikation. Præcis. Og hvad er den anden vej, vi kan gå, Caleb? Det kan jeg ikke helt huske. Den anden, hvad er det? Den anden er jo simpelthen at overstige forventningerne. Emil, hvad er pointen egentlig med det her? Jeg tror, pointen med det, vi vil sige, er, at når vi vil arbejde med gode oplevelser, så er det vigtigt, at vi også arbejder med forventningerne. Og prøver at blive klog på, jamen, hvad er det, vores kunder eller interessenter forventer, og hvordan kan vi enten afstemme de her forventninger, eller indfri dem, eller måske overgå dem. Jeg håber, at den her lille video leder op til jeres forventninger, og at I får en god aften. Eller morgen, eller eftermiddag, Eller formiddag, eller nat, hvis I er nogle natteravne. Ja. Ha' det godt. Ha' det godt.